Social- og sundhedsvæsenet står over for helt voldsomme udviklinger i de her år. Det er helt tydeligt, at både sygehusvæsenet er præget af, at vi har planerne om de store supersygehuse. Vi kan ikke helt se dem endnu, men planerne er der om dem. Og i kommunerne, der er der en voldsom udvikling i gang i forhold til, at man prøver på så vidt muligt at holde borgerne hjemme, og at de kun er indlagt meget kort tid, og dermed forberede sig på, hvordan kan vi tage imod dem tidligere. Så det er en helt voldsom udvikling, der sker i vores samfund lige nu. Som formand for Sundhedskartellet skal Grete Christensen være med til at forhandle en ny overenskomst for ca. 100.000 sygeplejersker, radiografer, tandplejere, bioanalytikere, fysioterapeuter, ergoterapeuter, psykomotoriske terapeuter, farmakonomer, jordmødre, fodterapeuter og medlemmer af Kost- og Ernæringsforbundet. Alle medarbejderne, som er repræsenteret af Sundhedskartellets grupper, de oplever, at de i hverdagen er en stor del af de forandringer, der sker. De er med til at skabe løsningerne, de er med til at skabe mulighederne for, at tingene faktisk kan foregå anderledes. Derfor så synes de også, at de hver dag bringer en masse fleksibilitet ind på arbejdspladsen i forhold til at flytte nogle ting, gøre nogle ting på nye måder, tænke anderledes. Og det er jo faktisk det, som vi rigtig gerne vil bringe ind og på bordet til de her forhandlinger. Sundhedskartellet har en række hovedkrav, som man går til forhandlingerne med. Det er løn og pension, arbejdsmiljø og medindflydelse, uddannelse og kompetenceudvikling og ligestilling. Der skal være 2 vindere, når vi går ud fra forhandlingerne i sidste ende. Det kan ikke hjælpe noget, at den ene bare har besejret den anden. Vi skal alle sammen kunne se os i det, og det betyder også, at de medarbejdere, som hver dag knokler på arbejdspladserne, kan se, at det her det bringer dem noget. Den faglige udvikling, medarbejderindflydelsen, og at der så stadigvæk også er fokus på de løn- og arbejdsvilkår, der er derude, så vi ikke skubber folk væk fra branchen, det er rigtig vigtigt for os. Lønnen og pensionen betyder jo alt for dem, der når måneden er omme, sidder og kigger på deres lønseddel. Det betyder også noget for vores samfund, at vi i dag kan se, at det er mere og mere betydningsfuldt, at vi har en ordentlig pension den dag, vi ikke er på arbejdsmarkedet mere. Så det her det er virkelig noget, vores medlemmer de taler om. De taler også om at have en konkurrencedygtig løn i forhold til, får vi det, som vi egentlig er værd på arbejdspladsen. Og derfor så er vores mål ved de her forhandlinger helt klart, at vi fortsat skaber noget lønudvikling, sådan at vi kan gå i supermarkedet og købe de samme varer mindst for lønnen, som vi kunne, inden vi starter forhandlingerne. Og det er helt klart vores mål. Vi mener ikke, at vi er i en situation i Danmark, hvor vi skal gå ned i løn. Vi mener faktisk, at vi skal sørge for, at den her branche den også kan konkurrere på både løn og pension. Vores medlemmer møder hver dag utrolig mange patienter eller borgere eller andre kolleger i deres arbejde. De oplever om nogen at have rigtig mange relationer hver eneste dag. Derfor så er de også vant til at arbejde sammen med andre. De har brug for, at arbejdsgiverne også viser dem en helt klar tillid til, at de bliver inddraget både i den overordnede planlægning, i den strategiske planlægning på medudvalgsniveau, men også i hverdagen på en afdeling som den her. Og lige præcis her, der siger KL, at det koster rigtig mange penge at have hele det her medindflydelsessystem. Vi synes hellere, at vi skulle sætte fokus på, hvor meget vinder vi faktisk ved, at medarbejderne de inddrages i beslutningsprocesserne, og at de bidrager med al den viden, de har. Det er faktisk lidt ærgerligt at lade det gå tabt. Den faglige viden og kompetenceudvikling af medarbejderne er altafgørende for de grupper, vi taler om og med i Sundhedskartellet. Så vi vil utrolig gerne igen diskutere med arbejdsgiverne, hvordan vi kan få mere fokus på den faglige udvikling og forskningen, muligheden for at få lavet planer for den enkelte i forhold til, hvordan skal deres uddannelsesplan se ud for, at de kan blive ved med at leve op til de høje og nye krav, der bliver stillet på arbejdet hver dag. Og det er uanset, hvor man er henne og hvem man er i Sundhedskartellet, så bliver der stillet utrolig mange nye krav hver dag. Så det er et af de krav, som fylder rigtig meget hos vores medlemmer. Der er brug for at se nyt på stillingsstrukturen måske, men der er i hvert fald brug for, at vi får fokus på de forskellige niveauer, der er i uddannelse hos vores medlemmer.
der har vi det næsten mest skæve kønsopdelte arbejdsmarked, vi kan se i noget europæisk land. Vi har en tydelig opdeling, hvor vi på offentlige arbejdspladser hovedsageligt ser kvinder, og på de private arbejdspladser hovedsageligt ser mænd. Det er helt tydeligt, at de arbejdspladser, der er domineret af kvinder, de har lavere lønninger end de arbejdspladser, der er domineret af mænd. Så derfor så har vi også sat ligestillingen på dagsordenen ved de her forhandlinger. Det er helt nødvendigt, og vi kan jo se, at vi er selv nødt til at trække læsset, hvis den her skal flyttes. Så derfor så har vi forskellige bud på, hvordan vi kan være med til det. Den 7. december der mødes vi første gang med arbejdsgiverne og udveksler de krav, vi hver især har fundet frem til er de vigtigste. Og det er helt klart, at vi vil have en pose hver især, hvor vi har nogle ting, som betyder rigtig meget for os. Og der er ingen tvivl om, at fra Sundhedskartellets side, der vil vi sætte os ved bordet og argumentere hårdt for alle de forventninger, vi har til, hvad der skal til, for at vi rent faktisk kan løfte sundhedsvæsenet også de kommende år. Vi tror på, at arbejdsgiverne de også lytter til os i forhold til at vise tilliden og vise viljen til, at vi finder løsninger, sådan at vores medarbejdere de kan se sig selv i øjnene, og de kan se os i øjnene efter forhandlingerne. Du kan følge med i OK13-forhandlingerne på Sundhedskartellets og din egen organisations hjemmeside.